man skulle næsten tro, at Roskilde Festivalen for en stund var flyttet ind i Universitetsparken den 17. juni. Over 20.000 studerende og ansatte gav den gas ved alle tiders største universitetsfest. For de fleste begyndte forfesten tidligt på eftermiddagen. I administrationen skulle fællesskabet og samarbejdsevnerne blandt andet afprøves med tårne af gulerødder, ballonprutter og kreative lagkager. Andre havde derimod brugt forfesten til at lave avantgardistiske sangleje. Vi har skrevet erotiske sange. I har skrevet erotiske sange om at søge de dybere sammenhænge. Blandt andet. Ja, netop de dybere sammenhænge blev studerende og ansatte opfordret til at søge overalt i den feststemte Unipark, som lagde areal til den store fællesfest. Har du også søgt de dybere sammenhænge? Det kommer. Muligvis. Det har jeg jo så prøvet på. Altså, vi kan jo godt være uafklaret, selvom vi ikke er afklaret, ikke? Altså, sådan er det jo, ikke? Mange håbefulde studerende har i historiens løb forsøgt at finde de dybere sammenhænge på bunden af et ølglas. Men findes de der? Søg de dybere sammenhæng. Er det, du lige har gjort? Det er gennem øl. Det er gennem øl, man søger de dybere sammenhæng. Det er det. Det er lige fundet ud af, fordi at jo længere jeg kommer ned, jo dybere kommer ned øl. Og jo bedre kan se sammenhængt. Og kan man ikke finde de dybere sammenhænge alene, hjælper det måske at samarbejde på tværs. På Aarhus Universitet samarbejdes der nemlig inden for alle discipliner. Ja, dybere sammenhænge eller ej. Da aftens hovednavne som DRD og LUC gik på scenen, havde de fleste formentlig tabt sammenhængende syne og var godt tilfreds med bare at feste i Aarhus uden sammenligning smukkeste udendørs koncertsal.